Vi har sat tiden i gang til start nummer 17 på banen. Det er Camilla Skøn og Martin Liland. Vi har også taget med en start nummer 18 i Mathisen. Startnummeret er klar i Svendsen til Sara Eskov. Start nummer 20. Larsen. Okay, jeg går. Rigtig flot farve. Ja, og så har gang til sprøjt. Finland, som er fra 2004. Churchill og Erland. Det hang her. Jeg bliver helt over. Tænk en gang, du. Det er vildt.